Mørk død af scooteren! Vi kan ikke komme op. Kæft, det lækker fyr! Ja, nu slår bomben! Vi stiger scooteren med opmærk. Det er klart. Kæft, den er hissig. Skal han have den? Ej, det er jo den tid. Er du træt af livet, Jonas? Bilerne skal hjælpe mig. Man kan ikke træde i bønsen og få den med. Det er sgu ulægt, det vand der. Godt tænke mig, hvad det er. Mark, du kan hente det der. Det går ud i vandet. Ja. Har du styr på hæk, eller? Nej, ikke helt. Så er det vaske nu. Ja. Så er det på solgt.